Selve min dag heroppe, det foregår mest ved, at jeg sidder ved computeren og programmerer. En gang imellem er man lige inde og brainstormer i et lokale. Det er hovedsageligt programmering, jeg sidder med. Udvikling af software. Jeg sidder i en enhed for netværksprodukter, og i den der arbejder med noget, der hedder Identity Management. Kommunerne de har ekstremt mange IT-systemer, hvor man har brugere i alle sammen. Så når der kommer en ny medarbejder for eksempel, så skal den nye medarbejder have brugere af alle de systemer. En e-mail og på Windows og i sagsbehandlingssystemer osv. Og den proces, den skal automatiseres på grund af nogle love og almindelige, at det bliver man nødt til for at undgå manuelt arbejde og for at undgå, at de bliver oprettet alle stederne, og de får de rigtige rettigheder og så videre og så videre. Det har været lidt et chok nogle gange at komme ud og skulle lave sådan nogle praktiske ting, som man egentlig ikke var trænet i på universitetet, fordi der er man vant til at lave meget analysearbejde og meget metodisk tilgang og så videre. Så når man kommer ud i den virkelige verden, hvor der er problemer en gang imellem, så er det ikke, har man det ikke altid lige lært, hvordan man skal håndtere de ting. Så der er man nødt til at have noget erfaring og få det efterhånden sådan. Jeg kan godt lide softwareudvikling, men det vil jeg selvfølgelig ikke blive med resten af livet. Nogle år kunne man godt blive ved med det, og så måske noget IT-arkitektur, hvor det er mere overordnet generelt, og hvor man mere er med til at bestemme, at det skal laves på forskellige måder, og så sætter man andre til at lave det, kan man sige. Jamen, jeg synes, at det er spændende, at det er gode jobmuligheder, at at der er en fremtid inden for det også. Jeg er ikke så bange for, om jeg har noget at lave om 15 år. Det skal jeg nok have. Du finder over 150 virksomheder med jobs ligesom dette. Brains Business. Udvikling for dig og din hjerne.